mig lige en tur. Ja, det er så dejligt. Der var lige ved at falde, hva'? Så der er man ned, der. Øj, hvor er hun pæn. Hun vil være min troldekone. Hun er ikke nogen spasser. Slet ikke. Meget flot. Ej, træet skygger meget. Jeg tror lige, jeg går mig lidt igen. Øj, hun er flot. Jeg har lidt bedre side. Her sætter jeg mig. Hun er bare så flot. Hvem er du? Det er en idiot. Du skal ikke tage hende fra mig. Ha! Hey, jeg er ikke nogen idiot. Du er en spasser. Rigtig meget spasser. Og hun er min og din. Kun min. Ej, nu bliver der også skygge her. Jeg går lige lidt igen. Nu skal du få din idiot. Rigtig. Au. Ja, ha. Au, det går det der. Haha. Fik du nok. Au. Au. Nu skal få din idiot. Spasser. Hej Jan. Det er lang tid siden jeg har set dig. Synes du ikke? Jo, det er det. Jo, du ser rigtig godt ud i dag. Ja, det gør jeg altid. Spasser. Nej. Hun har en anden. Ja, det er en god idé. Så min pige. Giv mig et kram. Ja. Jeg synes, der kommer lidt skygge. I see trees that are green. What a